Meget fed konvoj der. Vi er lige kørt ud fra Spørring med Jakobs store busprojekt. Jeg ved ikke, om man kan se det der store rustne skrummel der, som der er forrest i vores lille konvoj. Der er ikke noget, der kan fange. Der er ikke lyde endnu. Nej. Ellers kig den kopper igennem hullet. Fint der. Hvor er det? Der er ikke noget hul. Jo, foran der. Ja, det er lukket. Og her. Ja, det er lukket. Ja, der er ikke lukket. Okay, nu skal jeg gå lidt op ad bakke, så skal jeg bruge slæbegear. Ja. Så nu kører vi. Der skal man være lidt hurtig for at få fanget den først og stå igen. Der er transmissionen lidt tung, når der er så stor udvikling, så man skal lige skynde sig lidt. Hvad tror du egentlig sådan en bus, den koster i vægtafgift? Den er ikke særlig dyr, fordi den er veteran. Og det er ikke, den er ikke til befordring af mange personer. Jeg tror faktisk, den er snakket om, den er faktisk ret billig. Er det det samme med veteranregler, der gælder for biler med en fjerdedel af vægtafgiften, eller? Yes. Og det hjælper jo betydeligt på det. Så. Ja, det er det. Så er det bare brændstoføkonomien, der stadigvæk... Det er jo ikke, fordi det er så slemt, fordi Hans Admiral, den kører også 5 på literen. Det gør den der også godt og vel. Nå, ne? Ja. Nu må vi se. Fortæl lidt om, hvad der virker i speedometeret så her. Jamen altså, jeg har ikke sluttet speedometeret der, så det virker desværre ikke. Nej, det ser fuldstændig herret. Jeg har et originalt, der er i stil, der er magen til det der. Og jeg har fundet ud af, at der ikke skal fartskriver på til veterankøretøjer. Så jeg putter et originalt BDO-speedometer ind, der er samme stil som det der, med rigtig flot store viser, der går op. Store, flotte tal og sådan noget. Her er der lamper til alle mulige. Lamperne til for lidt bremsetryk, de virker. Og også den her til laglys, den virker også. Nu bliver den ned igen. Sådan der, lysknappen virker, og den kan lave strøm. Og så er rigtig meget, der ikke virker, ikke? Og alt muligt, men altså i det hele taget, så er jeg rigtig godt tilfreds. Den har været et brag i mange år, og så har jeg fået lavet lidt mere på den og sådan noget der. Men nu er den foran et køretøj, der kan du. Det er helt fantastisk. Ja, det er stort set det eneste, der virker. Forlyset virker både alle 4 lygter og nedblænding og helt lortet. Jeg har taget en baglygte på, så er det punkt. Og ja, det er sådan set det, der virker i den her bus. Nu kan vi lige få lov at se det bus her.
kæmpe monster. Jeg kan godt lide, at der lige mangler lidt af hjørnet der bagerst venstre side. Ja, han har ovenikøbet sagt, at han vil dække til. Det har han ikke gjort.